Er blevet overhyped, eller hvad? Hvad sker der? Nå ja, men jeg kan godt nok lægge noget scrap igen, så håber jeg på at finde noget electronic. Der er ikke nogen, der kommer og raider os, så vi kan lave en online raid. Jeg fatter det bare ikke. Der er en stor heli lige over os. Perfekt. Lander den på os? Vent. Det har det synes ikke gjort. Han har lige vundet den der. Nå, I har ikke hørt noget af ham. Ja, jeg tror jeg. Hvad er det, der er der? Har vi AK Blueprint, eller? Det er heldigt, det der. Okay, fint. When will you make us learn?